nye med fra flyvesandet efterskole. Yes. Og så har vi nogle, der sidder her ved tårn, der de er ikke så observante. Der sidder en her over og sover. Så sidder der to her, der ikke har opdaget os. Vi står 50 meter fra dem. Og nu vågner de. Men vi har set tre dyr, men ikke får nogen chance nu dem. Så kan vi lige forsøge der. Så er vi klar til en gang haretramp. Med flyvesandet. Efterskole. Vi prøver at gå hernede ved Jakob. Se om vi kan skyde en økologisk hare. Det er ikke det bedste vejr, men jeg tror nok, vi skal få et eller andet ud af det. Okay. Men er det ikke altid sådan noget her? Er alle mand klar? Ja, jo. Vi prøver. Vi går bare lige så stille. Lige så stille. I løber. Det er mærkeligt, at ingen forsager noget i dag. Nej. Jeg var ude forleden der sammen med en buja, der så er vi 20 ude. Okay. Ingen forsager noget? Jo, en. Nå. Og den kunne godt have været skuttet, men det er... Jeg synes, det så ud som om, vi flyver frem til de andre sadler. Ja, okay. Så er der vild panik inden anden jakken. Så er vi klar til anden jakken. Det er godt nok helt stille vejr, men vi håber. Så får vi se en enkelt anden eller to. Så Niels skal få noget at lave med hans hund. Så mig og Tobias var på dyrejagt. Og vi havde faktisk 7 dyr for på én gang. Men jeg tror bukkefeberen tog over, så Tobias skød forbi på et fint lam på 70 meter. Men det var rent forbiskud, vi kunne se kuglen gik i grøften bagved. Så det var helt sikkert spændende. Det var det. God oplevelse. Ja. Næste gang rammer vi. Ja. Der står også den ud til højre, står også fint nu. Jeg tror du skød hård, men jeg ved det ikke. Det er lidt skidt lidt hårdbolt, synes jeg. Ja. Ej, det er mindre. Jeg kan ikke se det overhovedet. Nu skal vi se Mathis skyde en lerdue på 100 meters afstand fritstående. Han kliver 308. Han siger, han kan. Kom så. Kan han da. Jamen, det må vi jo se. Hvorfor tager du Mathis? Længst til venstre.
Jeg prøver også. Det er til højre, du skal efter. Det var i hvert fald ikke den, jeg filmede på. Vi ser, om lærer du ikke den her gang. Jørgen, ikke? Fuck, mand. Første gang, der gik det bedre. Ja. Næste vand. Jeg kunne godt tænke, hvis man skulle prøve ligesom Andreas. Jeg havde ikke så meget held før. Hvordan er du sidder her? Er det benet ned, er det en over? Men nu er det altid en god idé at så skrue ned på laveste forstørrelse, når man nu går op til et stykke rollen. Det er stadig, jeg kan nå i. Men sikre bøssen. Nu kan vi jo se, den ligger der, men lad lort nu. Bare rulle. Tag stille rulle. Ej, nu ligger den der så. Men ellers, ja. Det holder noget i, så ned på laveste forstørrelse, ikke? Sø. Det var fandme godt, ja. Det var fandme godt. Skide godt. Skide godt. Skide godt. Ja, det var godt. Det var det, jeg sagde til dem, da vi kørte, så sagde vi skal lige have... Vi har lige en aftale med et stykke råvildt. Der kommer altså også mange over vejen derovre, Svend. Der kommer det. Det er stoppet dernede for at stoppe dem. Jeg tænkte godt nok på, at det kunne være, det han skulle holde. Ja, nej, det var fint det her. Kom den løb op på volden der. Jeg kan løbe den her, den kom faktisk lige på lige her. Ja, ja. Ja, lige så er der fint. Jeg har den på den her. Okay. Lad lige løbe den her. Og så kom lige op bakken. Ja, ja. Super. Ja. Sensor! Ja. Sensor! Ja. Sensor! Ja, det er godt. Ja, det var fest. Ja, det var fest. Det var godt, det kan vi bare, det der. Ja, det var godt. Super. Super duper. Ja, den er ved, den der. Fuldstændig død. Ja, det var flot. Det er godt. Stop! Og det er langt, fordi den er bedre. Det er perfekt. Du ser, der falder lige her. Henny, Henny, stop. Tillykke med de første dyr. Jo, tak. Ja, det er simpelthen, de kan simpelthen slive ind. Ja, det er lige altid svært. Hvordan, hvordan føles det at skyde sit første rådyr? Befrielse. Det var godt. Det er jeg godt glad for, at vi kunne være med til. Så går det super. Det er noget, ved, Ja, så kunsten det er så lige at få startet på den, uden at gå ind i tarmene. Så... Er vi klar? Ja. Spændende. Jeg har set de første to dyr. Og hvor lige de kommer tilbage. Så er vi klar på det. Det er havljagt her. Du er kommet der efter, stolen bare sammen under deroppe tårne. Stort snål. Så har vi lige haft et opfløj af en snappe, men den kom ind og tæt krat, så den blev ikke skudt til. Mads. Jo tak. Det var flot. Det var også lidt hårdt, det må man sige. Lykke Mads. Lappen. Tak. Nå, var det hårdt arbejde i dag? Nej, det var nok. Det var ikke mig for det. Det var ikke mig for det. Vi er heller ikke værd med os i dag. Det er et bukkelarm, og du har skudt det godt af det hele. Hvad fanden er det så at snakke om? Var det en god situation? Det var super fedt. Det var en hurtig situation. Du har jo nogle lykke der, ven, ikke også? Og der skal du så have reb ind i den lykke. Bare hvis ikke engang kommer over hegnen. Nej, men han har ødelagt alt, hvad han har rørt ved i dag. Ja, det er knogler der. Det er der. Så siger jeg til ham, er du så fed? Nej, det er bare mine knogler, der er kraftige. Det er klart, de skal høje op. Nu bliver Carl Stockton sat med træt af dig. Den stol har han sat på i 30 år, nu har du ødelagt. Så er det sidste andejagt. Og nu er det endelig blevet værd til det. Er I klar, drenge? Ja. Og pige? Altid. Det er godt. I skal sige, ligesom vi gør her på Læsø, her er vi født klar. Vi er født klar. Det er godt.